You've got kisses sweeter than honey, and I work 7 days a week to give you all my money, and that's why you are my pride and joy. To, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Op, 1. 2. 3. Kom nu. 4. 5. 6. 7. Se om jeg overhovedet kan få luft til at snakke lidt. Jeg har købt min tilkøringssæt. Og første sæt af min armsæt med hele 100 kilo. 7 gentagelser. Og mine lunger, de er ved at hoppe ud af brystkassen på mig allerede. Det er lidt træls, men det er sådan set ikke usædvanligt. Det er også, hvad man kan forvente, når man lige er kommet ud på den anden side. Så det er bare noget, der skal bare tykkes igennem. Og blive på vægt, og så får man gentagelser under huden. Så kommer det simpelthen hurtigt tilbage igen, det er slet ikke tvivl om. Og så mentalt er det sådan en lille setback. Også selvom man ved, det sker. Jeg vil også nævne, så handler det ligesom om, at man skal ind i bevægelserne igen. Så simpelthen lære at træne igen. Så jeg har også gjort det, jeg har ikke trænet squat i hele bilforløbet. Fordi jeg får en sådan en mærke på skulderen, og det gider jeg ikke have, når jeg står på scenen. Så på den front er det også en stykke siden. Ikke undskyldning af nogen art, det er slet ikke det, det handler om. Det er op på hesten igen, i fuld gas. Og nyder, at man kan få lov til at bruge kroppen, og der er energi på, så det skal nok blive godt. Vi giver gas igen.
3, 4, 5, kom nu op. Kom nu. Nu bider den mig ikke, når jeg tager fat i den. Det er altså noget. Det er de der små ting. Man ikke synes, den ligger rigtig på ryggen. Og ikke holde balancen. Og så kan det få ondt og så videre. Så de små ting, de forsvinder stille og roligt, når man får kørt nogle flere gentagelser. Ikke fordi det ikke føles hårdt. Ikke en følelse, men det gør det. Men de første par stykker begynder at føles normale. Jeg kan bedre. Man føler ikke, at man er passager i en bil, der bare på vej ud over en kant, så det er en god fornemmelse. Så det er bare, det er ved, kør på, hold teknikken, øv sig. Så er der lys for enden af tunnelen. Kom nu. 7. 8. Ja. Så langt så godt. Så nu er jeg på 8 gentagelser. Det lyder som opvarmning før i tiden. Men det er fedt at mærke kroppen så stille og roligt imod. Ja, teknikken kalder selvfølgelig stadigvæk lidt. Ja. Først jeg får nogle gentagelser på, så kan jeg godt mærke, hvordan langsomt sådan lidt skrider lidt. Og så længe det er inden for det sikre, så er det ligegyldigt. Så er det bare at presse lidt på. Som jeg sagde før, få nogle gentagelser under huden, så man lærer alle nye øvelser. Ikke fordi den er ny, men det svarer til det samme. Jeg skal have et enkelt sæt mere her, kan jeg mærke, og så skal vi over have noget dødløft, med sumo-dødløft. Der er
plejer det at gå lidt bedre. Bedre squat, det er også en af de øvelser, som jeg bare er lidt bedre til, men jeg kan godt mærke, at der ikke er så meget at komme efter, selvom jeg egentlig har spist rigtig godt. Energiniveauet er der selvfølgelig stadig ikke. Det er altid det svageste led, der knækker i. Jeg kan mærke, at lænden begynder at blive træt. Det er en masse småting. Men når alt det er sagt, uanset hvor hårdt det er, uanset hvor svært det er, så er det bare helt fantastisk fedt at være i gang igen. Og man kan mærke, at kroppen den bobler optimisme, og planen for hvad der skal ske, så småt begynder at blive langt, og alle de muligheder, der åbner. Det er helt dejligt. Det skal jeg sgu også huske på, når det bliver hårdt. Det er godt. Det bliver lækkert over det sengssygdom. Først skal det være hårdt.
Vedløbet er overstået. Og vi er sust direkte videre over til lidt leg extension. Lidt mere humant for en gammel mand, så det er dejligt. Men en maskine, som jeg ikke har prøvet før, det er ret spændende faktisk at mærke forskel på, hvordan backloadet fungerer i stedet for hans backload, som dem jeg er vant til. Det er sådan, det er ikke helt jævnt, den trækker, men jeg har sat noget elastikloading på, så den alligevel giver en lille smule i bunden i forhold til hvad den ellers. Men selvfølgelig det er ikke så jævnt. Der kommer mere, jo mere du kører op, jo mere pres kommer på. Men jeg synes, det er en god maskine. Den er super simpel. Simple maskiner er gode maskiner. De gør ikke slet i stykker. Det kan jeg godt lide. Så er vi næsten klar. Dagens sidste sæt. Og det skal fejres med en dropset. Dropset har jeg ikke kørt så meget de sidste år. Hvor jeg fokuserer rigtig meget på progressive overload og samlede workloads skal stige over tid osv. Dropset er egentlig, det er jo et fint redskab, man skal huske på. Gør det, så det går ud over den samlede. I dag der er det udelukkende for at få noget ekstra pump i de her små tønder. Det er helt fantastisk at mærke, hvordan blodet løber ind i dem, og jeg kan mærke, at det er lige det, der skal til for at fylde bukserne ud. I hvert fald det 12 timer. Så den glæde, den vil jeg da lige have. Nu skal vi gå. Så er vi færdige med den sidste træning, mens vi er i USA. Det er også godt. Skal jeg noget Rasmus-spørg? Det er fordi jeg er specielt sulten. Jeg tror, jeg har været med i siden konkurrencen, så jeg vi skal vente til siden med det.